snor. Trucks er klivet. Smukker helt ned kort. En bam. Sighted. Op for fed. En bekudt lige. Der er to om, de er derude. En sighted. Sighted død. Vi har bunden. En kort. Se om I kan komme ud med det. Der står to derude. Det kan jeg. Nej, det er ikke til mig Skype. Jeg kan ikke tæt med røg også, bare ro på, gutter. Vi har 55. Kom ned i midten, og så få boost af mig. Få noget boost. Bare læg på den, du. Så også en bil. Kan du komme og boost mig, Blå? Ned i midten? Ej, jeg bliver skudt igennem. Jeg kan høre noget igen. Der er en under boost, de er der begge to. Er en tæt mod dør? En mod dør. Der står en der, du kan se. En car. En car? Nice. Nej, nu er de helt nede i der. Jeg renser os. Renser bare.